først og fremmest, Mads, tak fordi du vil være med i vores lille tv-interview her. Du kom til OB for 6 år siden som ung spiller og har været del af førsteholdet i nogle år nu. Jeg vil godt starte med at tale om den aktuelle sæson. Vi taler jo her før Viborg-kampen, men hvordan synes du det for dit eget vedkommende at komme i gang med den her 2021-22 sæson? Lidt blandet. Det er klart, det nu her billedet for de sidste par uger har jo været meget godt. At få lov til at spille fast og slippe mere centralt i banen, hvilket er noget, jeg har efterspurgt i en del sæsoner nu. Så på den måde har det været fint, men altså, ja, startede med at sidde lidt på bænken, og havde et par okay indhop, så fik jeg lov til at spille lidt, så var det ikke helt så godt, og så det har været lidt meget op og ned, og så synes jeg, at jeg har fundet fodfæste her på det seneste, hvilket har gjort, at jeg kunne få det mere ro på tanker og på spil, hvilket, ja, klæder mig, synes jeg. Ja, det kan være, at vi kommer tilbage til det, fordi vi kan faktisk tage det nu, fordi det der med tillid og tid og spilletid, altså jeg har et indtryk af, at det selvfølgelig betyder meget for mange fodboldspillere, men måske i særlig grad for dig. Kan du sætte nogle ord på det? Ja, altså, jeg ved, jeg tror sidste år begik jeg den fejl, at det handlede om at spille, uanset hvad, i sidste efterår. Og så gik jeg lidt på kompromis med egentlig, hvordan det er, jeg gerne selv vil spille, og så frygtede jeg mere at fejle, end at lave de gode ting, hvilket gjorde, at det blev sådan meget, meget jævnt og kedeligt, hvor jeg i hvert fald i år har prøvet at gå lidt mere ind til et mindset af, at jamen, uanset om det hedder bænk eller at starte inden, så skal jeg være tro ved den spiller, jeg er. Og det er klart, at i nogle kampe, når det ikke fungerer, når man tager chancer, så kan det godt se dumt ud. Men at det er vigtigt, at jeg bliver ved med at prøve. Og det er klart, når du så også har det mindset og spiller på den måde, så det er klart, at så er der en risiko for, at man bliver taget ud i halvlejen over i Nordsjælland, som jeg gør. Og der er man jo bare sådan, der vil man jo gerne have tillid til ligesom at sige, jamen, jeg kan godt nå at rette op på det. Og der var AGF-kampen jo et godt eksempel på, at første halvleg var jo meget rodeaffære, og så anden halvleg, der får jeg jo virkelig sat mig selv i scene og de andre spillere omkring mig. Så det betyder alverden at kunne slappe af i det, også at vide, at det der med, at hvis du laver en fejl, så er alt ikke over. Så er du ikke blevet pillet ud, eller en fejl til træning, jamen, så spiller du ikke i weekenden. Det giver jo bare en anden ro og en anden mulighed for at fordybe sig i de ting, man gerne vil blive bedre til på banen. Og jeg ved ikke, om jeg har mere brug for det end andre, men jeg synes i hvert fald, det er rart. Og det gør det lidt nemmere for mig at kunne fokusere på mig selv, når jeg ved, at jeg ikke skal forholde mig til, at jeg bliver taget ud med det samme eller et eller andet i den dur. Men det må også være en svær balance, det her mellem at skulle, jeg gerne vil holde en plads og gerne gøre, hvad træneren gerne vil have, og gøre det sikre, som du var inde på før, og så med at være sig selv, som du også kalder det. Kan du sætte nogle flere ord på det? Altså, det må være et dilemma som fodboldspiller. Altså. Nej, altså, ja, det er jo bare, jeg tror ikke, det er et spørgsmål om ikke at gøre det, træneren vil. Altså, det er jo klart, at uanset hvem der træner, så er vi jo spillere forskellige på banen. Og jeg går ud fra, at alle de trænere, jeg har haft og kommer til at få og har lige nu, er bevidste om, at hvad det er for en spiller, jeg er. Og så må man jo tage det gode med det dårlige og omvendt. Og så tror jeg bare, at sidste sæson, der frygtede jeg, der var det måske mere det der med frygten for ikke at spille næste gang, var ligesom, jeg var større end den glæde, jeg nogle gange fik af at lave de ting, jeg synes, jeg er god til, og som er svære at gøre. Og så er det jo nemt nok at gemme sig væk og lave nogle simple pasninger i ny og næ, og være lidt defensiv i ens mindset, men det er jo ikke den spiller, jeg er. Og så tror jeg også hurtigt, folk finder ud af, at man bliver sådan lidt, det ved jeg ikke. Jeg siger jo altid lev på steg. Altså man bliver sådan lidt noget fint nok, men altså det rykker ikke rigtig nogen vejen. Og det er selvfølgelig, altså det er klart, det er en svær balance, især når man gerne vil leve af og prøve de svære ting og gøre de lidt mere direkte og pågående ting.
fordi man er jo ikke i tvivl om, at det man gør, der er jo altid en risiko for, at man mister den, når man prøver det svære, og så er det jo at finde den balance. Altså, det er mere et spørgsmål om balancen mellem det spille sikkert og så gøre det. Ja. Og spille lidt mere på ens intuition. Ja. Altså det er jo nogle af de ting jeg gør, som nogle gange ser gode ud. Det er jo ikke fordi jeg altid har set det, men så gør jeg noget jeg lige fornemmer. Og det er jo det der er så åndssvagt, altså med fodbold, man kan jo træne sig til alverdens, og det kræver rigtig meget ekstra træning at nå bare til Superligaen. Og så hvis man videre, kræver det jo endnu mere. Men der er bare nogle ting, som umiddelbart falder nogen lettere. Altså, det er lidt nemmere for mig end for andre nogle gange. Og jeg kan ikke altid forklare hvorfor. Og så synes jeg, at sæsonen der havde en tendens til at gemme det væk i frygt for, at jeg fejlede. I stedet for ligesom at sige, jamen, jeg spiller på ting, jeg ikke altid ser. Og så håber jeg, det lykkes, ikke? Så synes jeg i år har jeg været bedre til at acceptere, jamen så må jeg også tage de slag, der kommer med det, i stedet for at frygte. Hvilket så også har gjort, at jeg har fået lidt længere snor her på det seneste, fordi ja, så har jeg jo i det mindste vist med en arbejdsindsats, at det er okay, at han laver fejl, så længe han bidrager med et eller andet. Ja, så er det jo så også lykkedes nogle af de her gange, hvor du har gjort det. Altså, der er kommet et mål, men der er også kommet nogle målgivende afleveringer og nogle chanceskabende afleveringer. Og det er vel også det, du lever af, som spiller, eller hvad? Jo, helt sikkert. Ja, så det er jo sjovere at indgribe fremad og have bolden på fødderne og skabe noget, end det er at løbe den anden vej. Mm-hmm. Det tror jeg selv forsvarsspillerne vil sige. Det har jo også været, det har der været en del af på det seneste, så det skal jo bare fortsætte, så forhåbentlig få lagt nogle flere mål ind. Jeg vil godt lige prøve at tage lidt tilbage i tiden, fordi du kom jo til OB i 2015, det er 6 år siden nu, så du var en ung fyr det her. Det er du stadigvæk, men du var endnu yngre på det tidspunkt. Kan du prøve at sætte nogle ord på, først og fremmest, hvordan havnede du egentlig i OB? Jamen, jeg tog på efterskole for lige over 7 år siden nu. I Nyborg. Jeg havde det mega fint der. Og så vi havde 3 fodboldtrænere, som alle sammen havde spillet først, stiv eller højre. Og den ene, Christoffer Johansen, han havde så spillet ind i OB på et tidspunkt, og han tog fat i mig i løbet af efteråret. Det er lige da jeg var startet og spurgte, om jeg havde lyst til at prøve mig ind i OB, fordi han mente, at jeg ikke måske var udfordret så meget der på efterskolen, og han så, at jeg måske kunne tage et skridt videre, og det sagde jeg, ja, det kunne da være fint at prøve. Altså. Og så trænede jeg lidt med i december måned og januar, og så gik der faktisk, jeg tror jeg træner fast med et par uger, 3 uger, og så tog de fat i mig og sagde, at de gerne ville have mig resten af tiden. Jeg var på efterskole, og så der lå jeg pendlet, trænede hver morgen på efterskolen, pendlede ind til OB, eller jeg ind til Odense om eftermiddagen, trænede her, og så spillede kamp med dem i weekenden. Så det blev meget, der blev rigtig meget træning lige pludselig, for at man kan sige, at det gik så lidt ud over det sociale på efterskolen. Men så havnede jeg herind, og jeg ved ikke, om det er Christoffer, eller om der var en fra OB, der havde set mig, eller hvad det var, men der var i hvert fald en, der spurgte, om jeg havde lyst. Hvad havde du selv? Altså, det er jo, jeg tænker, når man er 15-16 år og dygtig til fodbold, så det er jo ikke, der er ikke så mange, der tager på efterskole i Nyborg. Havde du ikke selv en fodbolddrøm, eller havde du den lagt på hylden, eller hvor var din egen sådan tanke om det her med at leve af at spille fodbold? Jeg tror, det har jeg også altid sagt til alle andre, jeg har altid haft en eller anden, nogle vil sige, naiv forestilling om, at det nok skulle komme. Altså det, jeg har altid følt på en eller anden måde, at hvis jeg bare fortsat med fodbold i en eller anden grad, så skulle jeg nok komme til at på en eller anden måde leve af det og spille det. Men det lå nok ikke lige kortene der. Jeg havde haft en lidt hård tid i Hvidovre, inden med at tage til Greve i et års tid. Og så tog jeg så på efterskole, fordi jeg bare havde brug for at komme lidt væk fra det hele. Det lå ikke i kortene, at jeg skulle ind til OB. Jeg tror lidt, jeg faktisk tog på efterskole for ligesom at gøre op med mig selv. Var det fodbold, eller skal jeg begynde at søge det sociale lidt mere? Og ligesom gå på kompromis med fodbolden. Men jeg har altid troet på det, men det var ikke sådan lige, fordi
det var ikke lige fordi jeg spillede i FCK eller Brøndby af flere årsager. Så men det viser at være ja, en god beslutning. Ja, det må vi sige, og de her ungdomsår i OB, jeg har hørt nogle forskellige ting om det, fordi for det første har jeg hørt, at her var en spiller, der prøvede at drible 60 gange, og selvom det kiksede 59 gange, så prøvede han stadig nummer 60 gange, så det mega godt ud. Jeg har også hørt, at når du fik bolden op var retvendt, så var der ingen, der kunne stoppe dig. Men jeg har også hørt om nogle konflikter med nogle træner og så videre. Hvordan husker du selv tilbage på de her ungdomsår i OB? Altså, jeg tror, det var godt for mig. Jeg har ikke de steder, jeg spillede i Hvidovre, var jeg. Det er nok også et spørgsmål, hvor mentalt klar man er i forskellige aldre. Jeg lærte rigtig meget om mig selv af at gå på efterskole, så da jeg kom herind i omklædningsrummet i OB som U17 og U19, der var det meget mere naturligt for mig at indgå i sociale relationer med de andre på holdet. Og på den måde har jeg været super glad for min ungdomstid, og jeg er gode venner med alle dem, jeg spillede med, følte jeg. Snakker godt med dem, men det er klart, jeg tror godt, de kunne mærke, at det er noget andet, når der kommer en til Hvidovre og snakker på banen, end en fra Odense. Og jeg, som jeg stadig har, så har jeg altid haft meget attitude, især når jeg spiller fodbold. Det er en del af pakken, på godt og ondt. Så der har været lidt, men jeg ser tilbage på det positivt. Jeg synes ikke, der har været så mange konflikter med træner, som der nogle gange er blevet gjort op til. Mig og Kim havde et lidt specielt forhold, Ingstrøm, hvor at jeg tror, jeg fik lidt længere snor i forhold til, hvad jeg kunne tillade mig at sige til ham. Til gengæld kunne han også råbe utrolig meget af mig, selvom det måske var nogle af de andre, han var sur på, så blev det lidt læsset af på mig, så vi spillede lidt af på hinanden. Og så har jeg haft en enkelt kontrovers med Tony, men vi er jo begge to stædige, og jeg er med på, at hvis Tony ser det her, og jeg ikke giver ham ret, så bliver han sur og tager fat i mig. Men jeg synes, vi begge to var lidt... Vi var ikke begge to gode i den periode for hinanden, men det vi kommer videre fra, og jeg sætter stor pris på alle nede på akademiet, for de har hjulpet mig meget. Ligesom jeg også føler, at jeg har været med til at hjælpe dem, fordi jeg tror også, at jeg er en af de første, hvis ikke den første, de har hentet udefra. Og var trods alt igennem nogle forskellige værtsfamilier, og alt var ikke lige med stor succes. Og de havde måske ikke så meget kontrol eller styr på, hvad fanden der foregik i kulissen. Så jeg har også været meget overladt til mig selv, mens jeg har været her. Og det har de heldigvis fået meget, meget bedre styr på nu. Men på den anden side tror jeg også, jeg har været glad for det, fordi så kunne jeg lidt gøre tingene efter mit eget hoved. Men jeg er super glad for min ungdomstid og akademiet. Jeg spiller lidt OB op i to nogle gange, først og lavet akademiet. Fordi det forhold, jeg har til akademiet, er virkelig godt. Og jeg er sindssygt glad, også fordi at det var trods alt en chance, da de tog mig ind. Og de var villige til at gøre lidt ekstra for mig. Og jeg havde lidt attitude, de ikke var vant til. Og jeg har haft min kampe med dommer på banen og fået en del gule kort osv. 27 gule kort i ja. 50 U19 kampe. Lige præcis. Og der var... halvdelen nok for at brokke sig eller sige noget flabet, hvis det kan gøre det. Så der har jo været lidt, og så akademiet betyder alverdens for mig. Hvor man kan sige, det professionelle førsteholdet her, det er jo... Altså, det er jo ikke sådan normalt arbejde, men det er jo sådan... Det er jo et arbejde, og det er sådan lidt mere konkurrence, hvor man på 19, selvom jeg var konkurrencemand, så var det... Det var fællesskab, det var en følelse af, at... Vi har det jo godt sammen alle sammen, vi er jævnaldrende, vi har det sjovt, vi kan lave det sjovt med hinanden, vi kan tage i byen, et eller andet, hvad fanden det er, og have det sjovt, og stadig have det sjovt sammen. Ikke? Så det er virkelig en god tid. Men det lyder også som om, at netop det sociale var noget, du sådan skulle lære, eller hvad kan man sige, at du siger lidt den med, at i Hvidovre, der var... Jeg tror bare... På samme måde. Ja, jeg tror bare, jeg hvilede ikke mig selv på samme måde, som jeg... lærte at gøre, da jeg kom herover. Okay. Jeg tror ikke, jeg havde den... Altså, jeg følte, at jeg kunne gå på vandet det første halve år på efterskole. Fordi jeg fik lov til at komme herind og træne med, og jeg havde det mega godt socialt, og jeg spillede godt på efterskolen. Og jeg begyndte at få en sindsolid på banen og ude for banen, jeg ikke havde prøvet at få før. Og det gjorde, at jeg kunne slappe lidt mere af mig selv, og begynde at hvile lidt mere.
Så det var nemmere, det var bare nemmere for mig at indgå i sociale relationer, fordi jeg gik ikke og var bange for, ser jeg rigtig nok ud, eller siger jeg noget rigtigt, eller siger noget dumt, eller lyder jeg dum, eller et eller andet. Jeg har været meget bekymret, da jeg var mindre, for hvordan jeg opførte mig af flere årsager. Så det lærte jeg at kunne lægge til side herover. Så det er derfor, så var det bare nemmere, og så endte det med at blive godt. Og hvordan er det så nu, at være sådan en rosenhøjknægt i Odense? Nu har du været her i mange år efterhånden. Er du faldet selv på Fyn? Jamen, jeg har det fedt. Altså, jeg tror, alle mine sociale relationer er herover. Når det kommer til venner og så videre. Jeg har min familie tilbage på Sjælland, men det er også det. Og dem nyder jeg at se, men alt det sociale med venner og så videre, det er herover. Så jeg føler mig. Jeg føler, at jeg er faldet super godt til, men det er klart, at jeg synes også nogle gange, at man bliver lidt hurtig, går lidt hurtigt død i at gå den samme 5-minutters rute op gennem byen, og så ned til åen, og så hjem igen. Så er der heller ikke meget mere, men jeg nyder menneskerne og det hele, og synes, det har været et godt sted at starte med at stå på egen ben. Ja. Ja, for det må du jo virkelig også have prøvet. Du sagde det der med, der var i starten både hos nogle... Jeg hedder det plejefamilie, og det gør der vel ikke? Nej, det er værtsfamilie. Det første år en værtsfamilie, ja. Der boede jeg hos en, jeg spillede på hold med. Mm. Men derfra blev jeg sendt ud i en kælder hos Mads Tim, sammen med en anden, de havde hentet fra Vejle. Og det endte med at være fint nok for mig, men jeg tror ikke, klubben havde særlig meget styr på, hvad der foregik. Hvordan var det at bo i en kælder hos Mads Tim? Det var fint nok for mig, fordi at jeg kunne gøre, hvad jeg ville i bund og grund. Vi havde nogle regler om, at der skulle være lavet noget mad til os et par gange om ugen, og så skulle vi selv lave de andre gange, så vi ligesom kunne lære at være lidt selvstændige. Der blev ikke lavet særlig meget mad til os, andet end til at starte med. Så fik vi en 50, og så skulle vi gå ud og købe et eller andet, okay. eller noget. Men jeg havde det super godt. Jeg havde det også super godt med Mads og hans kæreste, jeg kan ikke huske, om de var gift, kone, Maja, og de fik en lille baby, da jeg var der. Så jeg havde det super godt der, men jeg var altså, jeg kunne være ude til klokken 4 hver dag, hvis jeg havde lyst til det her i bund og grund. Så jeg styrede det jo selv, og det passer nok mig meget godt, at jeg er meget selvstændig, og ja, kan godt lide at gøre de ting, jeg selv føler for. Så på den måde passer det super fint til mig. Men jeg tror ikke, hvis klubben har vidst alt det, der foregik, og al den frihed, jeg fik, så tror jeg, at de havde sat en stopper for det. På banen minder du mig lidt om Mads Tim. Altså, han var også en kreativ spiller, jamen, jeg synes, jeg kan se nogle ligheder med at skulle have noget frihed, og skulle så også lave nogle vilde ting. Ja. Har du snakket fodbold med ham, og fodboldliv med ham? Sådan? Ikke sådan vanvittigt meget. Jeg snakkede lidt med ham om al hans tid. Han siger, at han har prøvet nogle lidt vilde ting derovre i United. Men nej, altså. Han sagde jo, ja, det tror jeg det eneste, han sagde til mig, det var bare, at det er fair nok, at jeg gerne vil være lidt afslappet og gøre ting på min egen måde, men at når kampen ligesom starter, så kræver det også, at man er på, så det tror jeg det eneste, han har givet fodboldrådet. Nu vil jeg godt tilbage til sådan det første hold. Og det er vel ikke forkert at sige, at du der i foråret 2020 og sommeren 2020, der viste du et topniveau, som på det tidspunkt var det højeste, vi havde set fra dig. Du blev også skåret, du fik forårskåring af forårets OB-profil. Hvad var det, der spillede så godt for dig i den periode? Jamen, i første omgang var jeg jo så heldig, at vi havde 14 skader, eller hvad fanden vi havde. Og det var alle sammen nogen, der var offensive, og det var alle sammen de ældre. Jeg tror, alle os unge, der var der på det tidspunkt, havde en følelse af, at selv hvis den foran en i køen var skadet, så kunne man finde en ældre spiller et eller andet sted på banen, man kunne sætte ind på vores plads, som man også kunne forbi. Så der kom vi jo tilbage for en lidt længere pause end normalt, og det tog lidt hårdt på nogle af de ældre, og det gjorde ligesom, at man blev nødt til at spille med nogle af os unge.
at turde lære os lave fejl og så videre. Og man kunne sige, at jeg vidste godt, at jeg ville spille næsten hver gang, fordi alle var skadet. Og så skulle de hente en uge 17 eller 19 spillere op, og det tænkte jeg ikke lige var så realistisk. Så der var jo bare, man kunne spille uden pres. Så tror jeg også bare, at vi havde det mega fedt sammen, os unge. Altså det var Max og jeg og Moses og så videre. Vi havde det bare godt sammen ude fra banen også, og det gjorde bare, at man ville jo gøre lidt ekstra for hinanden og finde hinanden lidt mere på banen. Så ja, det var en fed måde at slå igennem på, fordi man gjorde ligesom dem, man snakkede godt med og sås med ude fra banen. Og så var det jo bare, det gik jo så godt, at man ligesom vidste jo, at det er lige meget, jeg spiller næste gang igen, ikke? Ja, og så kan man bare slappe meget mere af det. Og det, jeg tror, at den frihed, jeg fandt der, har jeg jo ikke... Det var også unaturligt, at der er så mange skader. Og plus, det havde ikke gået vanvittigt godt, så man kunne næsten kun overraske. Så det er jo sjældent, man får den luksus i fodbold. Og så, ja, at det lige ikke blev til mere året efter, det var jeg jo meget ked af og skuffet over. Ja, det er jo svært at sige. Altså, man startede på et højt hjemme mod FCK, ikke? Så tror jeg bare, at altså, Isam kom jo til før alt eller corona. Men han nåede jo ikke at spille sådan vanvittigt meget på grund af skader og så videre. Så jeg skulle ligesom lære at spille. Jeg tror, det er første gang, jeg skulle lære at spille med en anden, som også vil have bolden lige så meget, som jeg vil i fødderne. Og så er jo den, altså, selvom jeg godt kan lide at gå min egen vej, så er jeg er jo ikke dum. Så jeg kan jo godt se, at sidste år, der havde ligesom sindssygt meget tur inden i starten af sæsonen. Og så følte jeg jo bare, at det var naturligt at overlade lidt dirigentstokken til ham i det offensive. Og så tror jeg bare, at i stedet for at prøve at tage den tilbage igen nogle gange, så endte det tit med, at jeg satte mig selv til side for holdet. Mere troede jeg selv, men når jeg kigger tilbage på det, så... Igen, så gemte jeg mig for meget væk og mistede noget af den selvtillid og frygtede også hele tiden fra kamp til kamp. Om jeg vide, om jeg får lov til at spille 90, eller kan vide, om jeg får lov til at spille næste gang. Og den der frygt, den overtog ligesom glæden ved at spille og ved at træne. Så fra at jeg var helt oppe at flyve der i foråret, og det hele var fedt, så synes jeg jo nærmest ikke, det var fedt at møde ind til træning i løbet af efteråret. Hvilket jo, så det er jo svært at gøre det godt, især når man spiller lidt optimistisk, hvis man i bund og grund ikke er glad. Og det var jeg jo ikke i den periode. Så. Og så kan man sige, at foråret blev udlagt af... Jeg gik 2 uger før på ferie end de andre, fordi klubben var ude at sige, at jeg fik en coronatest, der var positiv, så man kan diskutere, om den var. Og så fik jeg hjernerystelse, og så sluttede af med lyskeproblemer. Så der var meget... Det var bare... Det var meget sigende for det år. Det var ikke min sæson. Hvad har gjort, at du... Jeg synes, jeg fornemmer i det første, du siger, at du så har fundet... Du har lagt den der frygt væk, og du har fundet noget frihed på banen, og noget... I hvert fald nu er det på et kort perspektiv. Ja, ja, selvfølgelig. Kampe, selvfølgelig. Men det ser jo nægtigt. Det ligner det, vi så for et år siden, synes jeg. Ja. Jamen. Hvad er der sket? Det er jo svært at sige. Altså, jeg tror, at jeg har taget en beslutning om for første gang at sige, jamen, det er fodbold, jeg gerne vil. Og jeg er ikke blevet professionel eller slappet så meget i gymnasiet, for jeg lige pludselig skal ud og studere i bund og grund. Og kan have det som en plan B, det er fint nok, men det skal jeg ikke have op i hovedet, fordi at jeg vil gerne det her fodbold, og så kræver det ligesom, jeg går all in på det. Så jeg tror, at det, der har været en ændring i mit mindset med det, at det er fodbold, jeg vil, så nu skal jeg også ud og give den lidt mere for det. Gør det ekstra, der skal til. Gør noget ekstra. Er det så, du siger, tale med nogen, altså har du tilknyttet nogle eksterne hjælpere i den ene eller anden art, eller hvad? Ja, jeg har fået sådan, det lyder som om man har problemer med sådan en mentaltræner. Ja. Jeg snakker med en gang om ugen, eller noget, der minder om. Også begyndt på noget ekstra træning. Men jeg tror bare, det er lige så meget det der med at... Altså, jeg tror også folk, der har set mig nogle gange, har et indtryk af, at jeg heller ikke altid ydet 100%.
der kan man nogle gange godt blive snydt af min attitude, men det er også klart, jeg kan også blive... Jeg kan også godt gøre mere nogle gange, og jeg tror det er tydeligt at se. Jeg kan i hvert fald se det på de tal, jeg har efter kampene her for de seneste, og jeg synes også selv, at jeg kan se det, når jeg spiller og ser det bagefter, at der er noget mere højintenst i det, jeg foretager mig, især uden bolden. Og det er jo bare, selvom det er fucking kedeligt og åndssvagt, så er det bare en god base. Fordi det gør jo også bare, at man kan få lov til at prøve lidt mere, hvis man ligesom har grundbasen på plads, som er at arbejde hårdt for holdet, og jeg gør en indsats, og tænke på holdet, før man tænker på sig selv. Ikke? Så det er, jeg tror generelt for mig, er det meget mentalt, det der med, at det er jo det der med hele tiden at holde fokus, og holde snuden i sporet, og lade være med at få blive for ked af det, eller blive for glad, eller hvad fanden det er. Fordi at, man kan sige, der i foråret, der var jeg næsten for glad hele tiden, og i efteråret, der var jeg meget ked af det, og havde ikke den store lyst til at møde ind til træning i bund og grund. Og det nytter jo ikke noget. Man skal jo kunne finde et eller andet midterleje, så man kan fungere i begge ting. Og det synes jeg i år, hvor jeg trods alt er stadig ikke... Det har ikke gået så lang tid i sæsonen, men jeg har prøvet at starte ude, prøvet at komme ind og få 3 minutter, få lov til at starte inden, blive taget ud i halvlejen, komme ind i halvlejen, få 90, få mindre. Der synes jeg allerede nu, jeg kan mærke, at jeg har været nemmere til at finde et eller andet spændingsleje, hvor jeg kan slappe af i lidt både, når det går godt og dårligt. Og hvordan ser du så på det her OB-hold, de perspektiver? Altså det ligner jo... Lige når det er det, vi har set før, med I vinder lidt, og I taber lidt, og I spiller lidt uafgjort. Yeah. Hvordan ser du på sæsonen her? Jamen, altså, starten har jo ikke været pointmæssigt. Jeg synes jeg godt, vi kunne have haft lidt flere point, ikke? Men vi har ikke været så gode til at score på alle vores chancer. Men det er jo... Man går ind til hver kamp og vil vinde, og inden hver sæson, så kigger man programmet og tænker, vi vinder her, vi vinder her, bla bla bla. Så lige pludselig ligger man top 2 eller et eller andet. Ikke? Men man må bare sige, at i Danmark er der 2 hold, det er Midtjylland og FCK. De kan tillade sig at skal vinde hver kamp. Og alle vi andre, så er der altid et hold, der gør det bedre end de andre. Det er lige nu virkelig til at være OB. Men alle de andre, så vinder man 2, så taber man 2, spiller man 2. Okay, det er jo sådan åndssvagt tæt hvert år. Og det er jo ikke det, man skal stræbe efter. Det er jo heller ikke det, man skal sige. Men virkeligheden er nu en sådan, at vi er mange hold, der er meget lige. Og vi er mange hold, der selv mener, at vi burde være i top 6. Og så er der jo nogen, der må trække sorte pære. Men jeg synes, vores spil på banen har været godt på det seneste. Jeg synes, det har været pil op. Jeg synes, det er tydeligt at se, at der er kommet lidt mere konsekvent koncept. Jeg tror i hvert fald udefra, at det er lidt nemmere at se, hvad det reelt set er, vi vil som hold. Og hvilke spilmønstre det er, vi gerne vil have ud på banen end tidligere. Og jo mere komfortabel vi bliver med det, og jo mere vi får trænet det, jo bedre bliver det. Så jeg synes, der er, selvom vi ikke har fået de point, så synes jeg, der er en god optimisme og en grund til at have en optimisme omkring at komme i top 6. Og hvad med dig selv? Nu har vi været lidt rundt om det hele. Hvad er dit næste skridt i din udvikling? Det er jo svært at sige. Først skal jeg jo gerne kunne spille et helt år på et vist niveau. Og det er det, jeg stræber efter lige nu. Men det er jo ingen hemmelighed, at for alle os, der spiller fast og er unge i Danmark, så det er jo ikke, det er jo ikke her, vi vil stoppe. Vi vil jo gerne videre. Og det er klart, at nu fik Oliver chancen i sommer, så jeg er mere glad på hans vegne, for han har om nogen fortjent det. Så det er jo klart, så kigger man på det og sådan lidt. Det kan jeg jo også, tænker man jo, og det skal man også tro på. Så det er klart, at nu skal jeg som minimum have en hel sæson, hvor jeg spiller godt og får lavet nogle flere mål, får lavet nogle flere assist og får hjulpet holdet i top 6. Og så forhåbentlig, om det er et år eller 2 eller 3, så kan jeg få lov til at tage det næste skridt. Hvor end det så er, forhåbentlig ude for landets grænser. Tak fordi du ville være med i Stemmerfuglandets lille tv-program her, Mads. Det var en fornøjelse. Det var godt. Super.